Beckmann. Og der er Mosician. Mosician! Og så får det 1-0 til Randers. De får den ikke. De står og kigger lidt på det Midtjylland der, og han er hurtigt over den, Armeneren. Og 1-0 til Randers fra et kvarter. Den her aflevering er lige så god, og få sit første røring ryger fra ham, og så værsgo, 2 forspillere, Kedelak, og så et fantastisk vind på det spark. Ja. Jeg synes chancen tabt der, ja. Men det er den ikke. Venstrebenet slår til. Der er en mulighed. Mosician kæmper, og den er hænger der. 2-0 til Randers. Mosician slår til igen. Han er ved at være noget af guld værd, eller i hvert fald overlevelse værd. Men det er altså Egholm, der skaber det her, og Midtjylland ved jo, at det er det, der sker. Mads Fingers lange frispark her, der er han så stærk Egholm, og holder blandt andet Albrechtsen væk. Og så har Mosician det held, som nogle gange forfølger angriber. Ja, bolden rammer ham i brystet, kan vi se. Ja, måske endda på armen. Ja. Albuen der får den.